Kom nu, Blitz. Kom ind i bus. Nej. Og Benjamin, du kan heller ikke... Fuck, jeg så det ikke, det var det værste! Ej, det var det værste, det der! Du har optaget det, ikke? Ja, jeg har den. Så vi teleporter til den der. God idé. Hallo, hvis jeg er meget slisker, så går vi af det rigtigt. AP. Ja, det Okay, der var to, der sagde af det. Vent. Ja, jeg skal også lige... Var der ikke en? Jeg så bare en skygge eller et eller andet. Det er fucking vildt. Til alt. Hun laver. Nu er vi for helvede. Jeg så det ikke engang, det var det værste af det hele. Kan jeg komme igennem? Please. Please. Oh, shit, dude. Bitch! Oh, what? Bitch! Jeg fik den. Vent, jeg lokker ham fandme ind i busken, i dusken. Fuck man, de er 3 bot. GG. Imod 3 bot. Det er... Eller... Nej, der er jog, der er boxes. Jeg elsker dig, Kai! er godt. Jeg fik et kill. I'm happy. Han! What? Kill! Jeg ved ikke hvorfor. Jeg er aldrig heldig med ham, mand. Jeg synes, det er så fucking med ham. Hvem dude? Hvad? Hvad er det for? Jeg er aldrig heldig med ham. Oh fuck! What? Oh my god, en CA skadet meget. 99. Skadet 79%. Nej, hans shield. Too OP. What? Holy shit, den ligger over. Og der er brot. Der kommer. I'm coming. Jeg sætter bort mere. Men hvilket teleport er til? Nå, wow, jeg troede, I var far. Fuck det her. De ved ikke, hvor mange der teleporter. Og jeg blokker fisken, hvis de kommer. Alle mine små saplings gik ind i hende. Eller sige til det. Lord. Jeg er fastet væk fra jer. Det var dårligt. Hallo, vi kæmper bare herinde. Det er fucking sjovt, det her. Kom ind til os, fisk. Vent, nej! Hvad laver du? Det der var så dum. Hvem kan du ikke bare vente på dem? There. I'm right here. Så der var 2 derinde. Og så går du derinde med YOLO'er. Wow. Han tager ned. Du skal ikke ulti på Benjamin. Min Jack in the Box er der stadigvæk. Han jukede det. Gå ind i min busk, der er stadig nogen derinde. Det ved jeg jo. Han går ind der selv. Nej. Kommer der 2. Er det double kill? Easy, du kan nakke ham, tror jeg. Nej, han er AP. Det var tæt på. Fuck, du skal have meget på ham. Og så kommer Kai bare og feeder lige om lidt. Kan mærke det. En helt vildt toplane, eller botlane. Hun var også toplane, og bare totalt på os. Jeg missede. Jeg vil spille Boom Boom Blitzcrank næste runde. What? Er hun ikke sådan halvliv eller et eller andet? Dobbelt fart. I'm coming, Benjamin! Jeg har ingen home guard, desværre. Jeg er langsom. Jeg er langsom. Han er nogen. Hey, bitch! Kom her! Jo. Vent, der er en. Hej. Undskyld. Vi bliver bare her. Jeg beskytter os anden. Altså, hvis noget sker, så stil jer der. Jeg er bange for det.
Nå, pis. Jeg har 100% crit chance lige nu. Det har jeg. Så behøver jeg jo ikke. Oh my god, du må det. Jeg nåede ikke at gå hende. Jeg tror ikke, jeg skulle have gået med, da du blev grabbet. Nej. Francis. Nope. Francis, no. What the fuck? Jeg køber Runans Hurricane. Bare for... Godt, Benjamin. Ja. Det var så fedt. Oh god, it's so dumb. Det er douche. The damage. Benjamin, jeg tror, jeg går med dig, fordi vi har det Uber Combo Wombo. Dit Q og mit ultimate. Smukt. Ja, altså, hvis jeg havde brugt Sonias, så havde jeg nok nakket hende. Eller, de ved ikke, om jeg kan i jer. Okay, der er en herovre. Fuck nej, jeg må ikke. Jeg tror faktisk, de er ward der. Det var tæt på et ude, mand. 50 stykker tilbage. Den har vel også 100% crit chance. Oh, bitch! Nice jerk! Han er der en fisk for helvede, drenge. Se ingenting. Det er fuldstændig ligegyldigt. Han er dernede. Sådan For lidt helvede, Kai. Krabanutski. Jeg er bange for, at jeg dør, hvis jeg går imod ham. Bam, bam, badam. Åh! Det kommer en enemy! Okay, så er det altid mig, der bliver ramt af den, eller hvad? Lad os komme ind her. Oh shit. Get fucked, der bliver glædet. Hvad fuck, han skider mort? Nej! Nej, hvem er det til? He's running like Benjamin. Oh my goodness. God, så taget kommer det ud igen, mand. Prøv at se mig og Kai, vi gør bare klar til en dragon her. Han skal kigge. Er du klar, eller hvad? Ja, jeg er sådan set klar for at følge. Der kommer en... Oh god. Han outplayede mig. Øj, jeg kan nu. Ej. Vinder sig Jeg er selv, klar, Dan. når I Jeg er sætter klar. sådan en ting der. Nej, nej, du kan selv på den der. Jeg er klar. 1, 2, 3, go. Jeg er så klar. Jeg er så klar. Har vi. Ja! Jo! GG var played. Vi gjorde det. X-Packer. Please. Yes. Jeg skal aldrig spille Jaco mere. Aldrig.